Lav en sommertegning med mig. Jeg har fundet den her reklame, så jeg tænker, jeg vil klippe nogle billeder ud af. Så lad os begynde. Okay, jeg har det her kæmpe stort papir, og så vil jeg starte med at klippe den her ud. Så har jeg fået klippet den ud, og så bruger jeg noget superlim, man skal passe meget på med fingrene. Så det er ikke varmt, det er bare meget koldt. Og så limmer jeg den bare på, hvor den ligesom passer. Og så kan du bare lægge noget tungt over den. Jeg vil så lægge en saks over den. Og så vil jeg klippe det her på en Bornholm-logo. Og så fik jeg klippet det ud. Jeg synes selv, det er meget pænt. Og så lægger jeg det der, eller limer det på der. Så har jeg tænkt mig at klippe det her stykke ud. Fordi det synes jeg bare var pænt. Ja. Så nu super jeg limer her det. Og du kan bare gøre det inde i ude i kanten, og så inde i midten. Ja, og så bruger du nemlig ikke så meget lim. Og så lægger du den forsigtigt på. Og så, ja. Så har jeg tænkt mig at klippe de der 3 ud, men jeg klippede ikke det der flyvemaskine ud, fordi jeg tænkte, jeg ikke ville gøre. Jeg klippede et andet flyvemaskine ud. Så limede jeg bare lim på bagsiden, og på den der. Og så fortsætter det egentlig bare med de 3 ting, jeg har lavet. Så det er meget nemt og meget god sommertegning. Selvom jeg ikke kan lide sommer. Altså, så har jeg tænkt mig at klippe den af ud og den der hund. Og jeg ved godt, det ikke er sommer, men altså, nu vil jeg vælge en farve ud, så nu vil jeg tegne nogle små detaljer. Ja. Nu vil jeg bruge en lidt grøn, for jeg synes, det er mange, altså det er gode farve, gul og grøn. Så her ligner det er en stilk på et blomst, og det her, det er sådan blade, jeg laver. Der skal nok komme flere detaljer på. Så laver jeg lige lidt, og så skal jeg lige have noget mad. Og så har jeg farvet lidt detaljer, og bum, så er den færdig. Hej hej.